Klokken 7. Jeg ligger i min futon. Pludselig hører jeg en lyd. Lyd. Lyden kommer fra mit natbord. Min telefon, den vækker mig igen. Jeg gider ikke trykke på snooze, for jeg skal jo alligevel op. Klokken 8. Min numsehul det klør. For jeg har ikke været i bad siden jeg fik min mobil. For hvad nu hvis jeg fik en snapbil? Jeg kan snart ikke mere. Bare jeg kunne give den væk. Men jeg kan ikke leve uden det igen. Fuck min telefon. Fuck min telefon. Jeg er helt alene. Jeg vil så gerne se på nogen, men alle vil bare se mig igennem deres telefon. Jeg vil gerne spise mad med mor, men hun sender mig en Snapchat. Nu har jeg endelig fået en kæreste på Facebook. Jeg var jomfru, men forleden. Havde vi sex på Skype? Fuck min telefon. Fuck min telefon. Telefon, lad mig tale med nogen. Min telefon er min kone. Jeg kan ikke give den til nogen. Jeg kan ikke træde på den med skoen, for jeg kan ikke få mig selv til det, selvom jeg ved det. Ingen andre vil indse det. Det er ikke så fedt. Jeg har mistet magt. Den er kompakt, klap i takt. For så stikker jeg den op i min skagt og se verden. Hvem er den? Telefonen og dens færden er den. Det er hvem der er den, motherfucker. Fuck min telefon. Telefon, lad mig tale med nogen.